Så vi er simpelthen så heldige og taknemmelige over, at der bakkes op omkring vores lille sted her. Vi er jo rigtig afhængige af, at der er nogen, der kan hjælpe os med den slags ting. Nu er det sagt, og så vil jeg byde velkommen til orkestret. Vi skal lytte til Jakob Fischer på guitar. Giv ham lige en hånd. Og på kontrabas, Morten Ramsbøl. Bag trommerne, Christian Letts. Jeg hedder Martin Schack, og jeg skal spille på det her instrument. Thank you.
Jamen, hvor er det hyggeligt at se jer igen. In the flesh, om man så må sige. Det er jo herligt. Jeg tror i virkeligheden, den her koncert skulle have fundet sted til jul. Ja, det skulle den nemlig ikke. Ja. Jeg er ekspert i julemusik. Helt årligt, ja. Der er stadig julebryg tilbage. Det har jeg lige forvisset mig om. Og de skal drikkes inden august, i øvrigt. Jeg er sikker på, at de kommer på udsalg i juli. Men det viser sig, at vi er også lidt eksperter i forårsrepertoire. Og det skal gå ud over jer. Vi lavede med et nummer, der hedder It Might As Well Be Spring. Og nu kommer der en gammel evergreen, der hedder April in Paris. Thank you.
Er der nogen, der genkendte? Lidt af Count Basie's arrangement. Der var i hvert fald en tromslærer, der genkendte. Christian Leth, mine damer og herrer. Yeah. Nu vil jeg gerne spille et nummer, der hedder Up Jumped Spring. Og det skal præsentere vores bassist, Morten Ramsbøl, som melodibærende instrument i A-stykkerne. Og kun A-stykkerne. Thank you.
Det var et lille svensk nummer. Men det var meget godt alligevel, ikke? Det var skrevet af Lasse Gullin. Det hedder I Hope It's Spring For You. Og snyggt, ja. Ja, jævla snyggt. Og det er sidste nummer inden pausen. I går kom vi til at spille alt for længe. Ja. Uha, uha, uha. Det må ikke ske. Så vi har lige en sidste forårsnummer. Der har været mange gode forslag på springnummer heroppe. Springmadras og alt muligt spring. Den her, den hedder Spring Can Really Hang You Up The Most. Yes, og til publikums, til publikums information, så kan jeg jo fortælle, at vi spiller jo to afdelinger i dag. Og ja, det her det bliver så sidste nummer inden pausen, og man kan selvfølgelig, man er mere end velkommen til at besøge Frekventere Barn og vores udvalg. Der er faktisk nogle af publikummerne i dag, der har tilbudt sig som vinkyber, og han er sagt vineksperter, så vi skal have opdateret vores vinkort med en masse spændende vine her på Termansens. Det bliver meget spændende at se, hvad det ender ud med. Her kommer i hvert fald Spring Can Really Hang You Up The Most. Thank you.
Jakob Fischer. Morten Ramsbøl. Christian Letts. Vi kommer tilbage efter en cirka 20 minutters pause.
Thank you.
Tak skal I have. Det var endnu en gang et nummer skrevet af Lasse Gullin. Og det hed Peter of April. Og jeg tror faktisk, den første gang, jeg nogensinde spillede her i Ribe, det var med netop denne Peter, som er nævnt i denne her titel. Det er nemlig hans søn. Lasse Gullins søn hed Peter Gullin. Han spillede også bariton saxofon. Ham spillede jeg meget med. Det kan have været i... Det kan sågar have været i 80'erne. Ja, så slemt er det. Vi lavede en plade, der blev årets jazzplade i Sverige i 1992. Uha, uha. Ah, nu, er der noget, nu bliver det meget matematisk, det hele. Nå, men vi fortsætter i hvert fald ufortrøden med forårsrepertoireet. Her kommer en bebop-klassiker, der hedder Joy Spring, skrevet af trompetisten Clifford Brown, som normalt bliver spillet meget hurtigt og hissigt. Og vi har taget den helt ned og spiller den meget, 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 meget langsomt. Thank you.
Det er skønt at have verdensklasse i Ribe. Giv lige en stor hånd til den her. Og ja, det er skønt at spille for mennesker igen. Det er godt nok noget andet end kun at spille streamingkoncerter, hvilket jo også har været skønt. Og vi er jo utroligt taknemmelige for, at vi har kunne faktisk holde koncerter hver uge siden midten af februar på det her spillested. Det har vi som det eneste sted her i, landet jo i virkeligheden. Så og det er jo takket være en masse frivillige også, at vi har fået sponsoreret noget dejligt udstyr til at gøre det. Og vi har selvfølgelig også nogle folk med hjemme i stuerne i dag. Skal vi lige hilse på dem også og sige hej. Og husk nu at finde en kold øl frem og, og alt det der, som vi plejer at sige. Er der nogen, der har skrevet noget i chatten, Nikolaj, så kan I andre også høre, hvad de synes derhjemme i stuerne. Jamen, det er det da i hvert fald. Sharon Clark skriver, a nice relaxing treat for a stormy afternoon here in Washington, D.C. Ja. Yeah. Sharon. Fantastisk. Det er en sangerinde. Ja, hvor skønt. Og Bastian, han skriver, dejligt at høre, at Jacob ikke har glemt, hvordan en spade skal lyde, og I andre følger sublimt med. Ja, bare lige for at nævne et par stykker. Det er virkelig dejlig stemning her i chatten. Tak. Og nu, når vi nu er ved det, vi så ikke give en stor hånd til vores fantastiske lydteknikere her, Nikolaj og Asger. Og selvfølgelig til alle de søde frivillige, som står og hjælper os i baren også, de skal også lige have en hånd i dag. Og næste, vi har jo nu holder vi faktisk en lille, bare lige en lille pustepause her efter så mange koncerter. Så juni bliver nok lidt stille og roligt den næste par uger. Man ved jo aldrig, hvad vi finder på her i den her lille klub. Men i hvert fald så holder vi lige en lille pause nu, et lille stykke tid. Og så har vi jo også en jazzfestival i juli, der forhåbentlig skal afholdes, hvis man da kan få lov til at gå fra spillested til spillested. Der er jo nogle mærkelige restriktioner og regler ind over lige nu, men jeg ved, at den lokale jazzklub, Jazzen Ribe, arbejder hårdt på at få lov til at gennemføre en jazzfestival. Vi har nemlig overhovedet ikke tænkt os at bukke under for nogen som helst regler eller restriktioner. Så må vi opfinde noget. Det er holdningen, kan jeg afsløre. Det var en lille snak. Ja. Nu skal vi spille et nummer, der hedder Younger Than Springtime. Thank you.
Skal vi have et lille duenummer? Et lille duenummer? Med Morten Ramsbøl og undertegnet. Og I tror det ikke, men det er endnu et Spring-nummer. Denne gang skrevet af Michel Legrand. Det hedder You Must Believe in Spring. Thank you.
Den er da meget smuk, er den ikke? Jo. Jamen, vi har lige et par forårsnummer tilbage. Den her, den hedder også noget med spring. Og det er en, der ikke er helt overbevist. Den hedder They Say It's Spring. Den var et stort hit for en sangerinde, der hed Blossom Deary. Og alene navnet er jo fantastisk, ikke? Mor er virkelig fantastisk sangerinde. Blossom Deary, They Say It's Spring. Thank you.
Nå, vi er ved at komme til vejs ende. Det har været en stor fornøjelse at spille for jer. Men vi er ikke lige hilse på bandet her, som jo også er Café Støj i Aarhus' husorkester. Så det er faktisk et samarbejde med en café i Aarhus, det vi laver her. Fordi vi spillede der i går med det her band, og så spiller vi Ribe i dag. Og det er Christian Let på trommer. Morten Ramsbøl på kontrabass. Jakob Fischer på guitar. Og nu skal vi runde af. Og det er med I Remember April. Thank you.
Mange tak skal I have. Jamen, nå for søren. Der var en opfordring. Skal vi spille en lille afslutning? I får et ekstra nummer.
Sige, at når man går ud, så må man ikke gå ud i klynger. Så vil I tage lidt hensyn og gøre lidt plads, når I skal ud af døren og alt det der. Det er ikke, fordi I skal gå nu.